gulvet. Okay, klar. Sådan, Simon, tag i. Så, nu kan vi lige. Wow! Den fløj! Det kunne bare... Simon, frem til dig. Anja, skal vi prøve igen? Jeg kan ikke finde ud af det. Simon, vil du prøve igen? Den har ikke særlig stor hul. Jeg tror nok, den kan igen. Det skal jeg nok finde. Okay. Sådan. En eller anden skal stå ind os, for jeg skal være klar til at løbe. For at se det. Obama, præsident! Hvor kom den langt, mand! Den kom helt hen til bordenden og så ned igen. Vi prøver den her igen. Jeg fik et helt chok. Anja, vi tager den her Jeg igen. synes ikke, det er sjovt. Jo, det er. Jeg kan ikke Så lide længe jeg ikke får en, er det sjovt. det. Jeg kan ikke lide det. Simon, vil du hjælpe mig? Jeg kan få det til. Ja. Jeg kan. Hvad er det, det gør derinde? Tredje 3. klasse. 4. klasse. Det er Jonas. Simon, Du kan ikke sige, at du kastede den skov. Det er lige meget. Jeg har brændt mig 1000 ting. Jeg har brændt mig mega mange gange. Jeg har brændt mig på lighter, på cigaretter, på brænderen, på nytårskort. Nej, der er ikke kommet. Der er ikke kommet gas i. Anders må lige se der, hvor den der ramte dit kamera. Undskyld. Altså, det er også den her. Han stopper ikke. Det er sådan en mega lang en. Så du det? Ja, jeg filmede det. Så du det? Så du det? Så du det? Det er så stort ud. Jeg brændte mig. Og det var det.